Hallo, bist du hier? Vi skulle jo køre en tur på 32 km. Vi startede med at køre i grusgraven herude i... Ja, det er selvfølgelig frivilligt. Man kan lade være med at køre ned i grusgraven. Lige så sent, når vi kommer derud. Dem, der ikke har lyst til det, de kan bare blive arv. Nogle løb der. Og det eneste drejer sig om, det er at komme hurtigt oven.
står og blinker den der. Skal den der sådan gruppe der? Kan de stå og blinke der? Blink lyset. Torbjørn, så bliver vi lige stande. Samme farve? Ja. Thank you.
Det er jo svært, jeg havde det svært på.